Hej, jeg hedder Gry Bay, og jeg har de sidste 20 år arbejdet som skuespiller og sanger og danser. Jeg er også kendt med i teatervidenskab og musik, og jeg er mest kendt for min rolle i All About Anna og filmene Slim Slam Slum og Grønne Hjerter. Jeg har de sidste 5 år været hjemme med min datter Lærke, som er meget følsom og har ikke kunne fungere i institutionslivet. Her på det sidste har der rejst en del spørgsmål. Hvad skal der nu ske? Skal hun blive hjemme? Jeg har klaret det meste helt selv, og fra at komme fra at være på scenen hele tiden, eller være ude at rejse og turnere, har jeg lige skulle omstille mig selv, at nu er det min datter, det drejer sig om hele tiden. Jeg har haft nogle udfordringer, nogle spørgsmål, og derfor så opsøgte jeg clairvoyant Jesper Søgaard. Og det var rigtig dejligt. Jeg fik mange gode redskaber med hjem. Jeg havde spørgsmål omkring min datter Lærke, om kærlighedsliv og job, og hvad skal der ske nu? Boligsituation. Jeg havde skrevet en hel liste ned. Jesper, han var rigtig god til at komme ind på nogle emner, som jeg egentlig ikke tænkte, at det var noget, at der var nogle problemer der. Men jeg fik i hvert fald tårer i øjnene og kunne se, der var alligevel noget, der ikke var helt afsluttet. Og så en god ting, jeg kunne tage med hjem og arbejde videre på, for ligesom at komme ud af nogle af de her livets spiraler og mønstre, der blev ved med at spille en pus. Men det gode var, at jeg følte mig meget tryg, og jeg synes også, jeg fik rigtig meget energi, da jeg tog hjem fra Jesper. Jeg havde det også godt dagen efter og videre, og havde noget at arbejde ud fra, i hvert fald. Så jeg vil sige, at står du i et sted i dit liv med nogle udfordringer, som du ikke helt selv kan løse, vil jeg varmt anbefale, at du opsøger en clairvoyant, for eksempel en som Jesper Søgaard.